Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med en masse fine pakker. Det er simpelthen kits, som vi har fået fra DMC. Lækre sammensætninger af alle mulige håndarbejdsteknikker. Og det er virkelig noget, vi har savnet. Sådan nogle startkit, eller selvom man er godt i gang, så må man også godt være med her. De forskellige kit omhandler hækling, punching needle, broderi, makramé og strikning. Det er 5 håndarbejdsteknikker, som er virkelig oppe i tiden. Nogle af dem har vi jo haft fingrene i længe, men andre ting popper op. Især broderi er blevet utrolig populært. Og sådan en pakke med et broderikit indeholder det, man skal bruge. Det er for eksempel sådan en som denne her, med de fineste søde motiver. I det her tilfælde er det printet på forhånd, og der er 2 forskellige motiver. Så er der broderigarn, og der er en broderiramme til, når man skal brodere. Og der er en instruktion, og den er på dansk. Så et kit indeholder det, man har behov for at lave projektet. Når vi er i hækling, så kunne det være sådan en som denne her, med flotte, nu kalder jeg den flakoner, men de er jo søde at sætte på, både som en lap på tøj, eller her som en lille dækkeserviet, eller en mock rock. I et hæklekit ligger der hæklenål, garn til projektet, dansk vejledning, der er maskemarkør, der er nål til at hæfte med. Så igen, det man har brug for at lave projektet. Når vi er over i punching needle, denne her sjove teknik, som giver en hurtig effekt med broderi og giver en lidt struktureret effekt. Der ligger der punching needle, stof, garn og en ramme og dansk instruktion. Så er der forskellige strikkekit. Her er det en pude, det kunne også være en hue eller pulsvarmer. Og der ligger garn, strikkepinde, maskemarkør, nål til at sy sammen med og dansk instruktion. Makramé stormer også frem, og det er jo sådan en form for knytning, og det kan både blive til spændende vægophæng, det kan være urtepotte ophængsskjulere, og det er dækkeservietter eller små løbere, og det er altså i det her meget kraftige garn, man laver makramé. Og her vil der være dansk instruktion, garn, og pinden til ophængning. Så alt i alt nogle super spændende kits. Meget fint at bruge som gaveidé, og selvfølgelig også som en gave til en selv. Så Mindful Making fra DMC, det giver ro og inspiration. Deres tema, det er Stitch, Breathe, Repeat. Syg, træk vejret og gentag igen. Det er super godt mindful making. Rigtig god fornøjelse.